Godt folket. Uforstående ser, tolker de. Uvidende dømmer de. En rolle, jeg indtager, når jeg med ord beskriver. Når jeg med maling fortolker, når jeg med bly og Når jeg med stemme beretter om følelsen, jeg bærer. Ordene, jeg bruger, er fra sjælen. Men historien er ikke nødvendigvis fra det virkelige liv. Manisk hejre løber og stopper op skriger. Jeg bliver voldtaget, som alle ved. Kvinde med den fyldige bag, bag disken. Jeg renser af mit liv via sociale medier. Aktivitetslok mit liv en paudi markerer alt slet. For dem, der ser et formål med det meningsløse, ser jeg intet i. Ungdommens åndløse afgangse. Far rundt i vildredet, skændet skadet skudt i sænk. Fugl er jeg. maler i stræder. Jeg fører samtaler med selvet. Med ånder tro. Med min sjæls storm. Meddeler jeg mit liv. storm. Baseret på virkelige traumer.